Den afskyelige pelsmand! Undskyld, jeg skræmte jer, børn. Vil I ikke komme indenfor? Jo, tak, her. Nu er vi indenfor, men her er endnu koldere. Koldere? Jeg er borgmester Dudley, og I må undskylde. Vi har ikke noget varme eller lys. Det har vi bemærket. Hvad er der sket her, Dudley? Det er alt sammen på grund af spøgelset med de 10.000 volt. Spøgelset med de 10.000 volt? Det er en mærkelig historie, børn. Ser I? Det her var engang et populært skisportsted. Men så en dag havde vi en voldsom vinterstorm. En af højspændingsledningerne gik i stykker. Herr Collins, der er ejer elektricitetsværket, ville gerne have udbedret skaden hurtigt. Og på trods af den voldsomme storm, beordrede herr Collins sin chefelektriker, Voltner, til at reparere højspændingsledningen. Voltner kravlede alene op i højspændingsmasten. Som borgmester ville jeg også gerne have rettet fejlen hurtigt, så jeg opsøgte Collins. Pludselig skete der en kortslutning, der overbelastede hele systemet og ødelagde alle transformerne. Vi løb ud for at se, om Voltner var kommet til skade, men han var væk. Fuldstændig forsvundet. Hold da op. Er det det sidste, jeg har set til herr Voltner? Desværre nej. Hans genfærd er begyndt at dukke op. For at få hævn over byen og elektricitetsværket. Men mener de spøgelser med de 10.000 volt? Ja, og hvilket syn. Eller rettere, hvilket lyn. Det tog ham ikke lang tid at skræmme alle væk. Og forvandle denne lille hyggelige flække til en spøgelsesby.